vist den sidste her i dag. Anne, ved du, hvornår din far kommer? Nå, okay. Sådan, så er vi her. Nu er du hjemme. Ja, derfra. Ja. Vi ses, Anna. Vi ses i morgen, ikke? Hvor dyrt bliver det så? Kan du ikke sige, hvor dyrt det bliver? Jo, det er fint. Ja. Ja, okay, det vil jeg så gøre nu. Ja, hej. Far? Ja, hej, det er igen. Det er fordi, jeg sendte mig det her brev, og jeg forstår altså ikke, hvad det er, I skriver. Far? Så kan det ikke være meningen, at jeg skal betale til det. Far, kom nu hjem. Se! Far? Undskyld, jeg bare siger, at jeg skal lige høre. De kan slet ikke. Jeg ved ikke, Anne. Far! så fandt jeg dig endelig. Se her. Ja, jeg kommer nu.
har du så lavet i SFO'en i dag? Jeg har fisket i dag. Du har fanget fisk. Hvad har du fisket? Sådan store fisk har jeg. Store fisk. Fangede du også små fisk? Ikke nogen små, nej. Kun store. Okay. Større end dig, tror jeg. Der er ikke noget, der kan være større end mig. De må være kæmpe store. Ej, det var også svært, ja. Hvor fangede du dem henne? Altså, jeg mener, er der en sø i nærheden af SFO'en? Niks. Det var en vandpyt. Okay. Okay. Og så sad jeg der og tegnede. Nå, okay. Altså, efter jeg henter dig i morgen, skal vi så ikke lave pizza sammen? Ja. Det vil jeg gerne.